Europa kommer godt op i fart. Peter Møller ligger ind i midten. Røl. Ah, det er lækkert lavet. Thomas Røl. Supermål af Thomas Røl. Han er en fantastisk fodboldspiller, Røl. Utrolig elegant. Se, hvor velovervejet det er. Europa når han den lige præcis. Der var tæt på at være ude. Jeg tror faktisk, han når den. Og så kommer Røl med skudfinden der. Farvel til dig. Og så med venstrebenet helt op i krogen. Kampen sparkes i gang af Unibet.